Har virksomheden brug for at holde telefonmøder enten internt eller eksternt, er telefonmødemodulet en oplagt mulighed. Modulet giver mulighed for, at både medarbejdere og eksterne personer kan deltage. Modulet Telefonmøder findes i venstre side under basale funktioner. Man kan nemt tilføje alle de mødelokaler, der er behov for, ved at trykke på den blå knap i højre hjørne. Når man opretter et telefonmøde, skal det først navngives. I dette eksempel kalder vi det Mødelokale 1. Der er mulighed for at angive en beskrivelse, hvilket kan gøre det nemmere at huske formålet med modulet på et senere tidspunkt. Til sidst skal der angives en firecifret kode bestående af tal. Denne kode skal mødedeltagerne taste for at komme ind i mødet. Interne medarbejdere, der ønsker at deltage på et telefonmøde, kan blot ringe til lokalnummeret på modulet. Hvis I ønsker, at eksterne parter skal kunne deltage, skal I pege et af jeres hovednummer ned på modulet, efter de kan ringe på nummeret. Husk at trykke Opdater system i øverste højre hjørne, for at ændringerne kan træde i kraft.